at Kasper nu han er kørt på løbehjul. Læger en mark, end vi gjorde. Du starter i hvert fald for ham. Jonas. Ja, det var farligt. Jeg går lige snart på fire. Jeg har kastet på lige snart. Det er bare stykker, hvis du får min kører op ad en. Jeg ved godt, hvorfor. Vi var ikke kørt til, der er der noget hul. Ja, og hvis vi kører hernede, så starter jeg nu har lige lavet det til. Fucking lortehul i vores campingjader. Er det ikke bedre, du kan række på? Eller Jonas med på? Nej, jeg er kameramand. Hvad? Jeg er kameramand. Okay. Hey Jonas, hey! Jonas, Jonas.